skulle den stille sig? Nu er der nogen, der skal bokses. Og jeg er klar over, der er ingen, der kan bespejre mig. Så der kommer han. Jeg kan bare ikke klare dig. Der kommer der en. Nå. Du vil prøve at slå mig? Ja, du har. Nå. Kom bare ind. Jeg skal bygge en mur, så de onde ikke kan komme op. Ja. 20 meter. Jeg skal lige hente blad. Den var vild. Nå. Nå. Nu er jeg færdig. Nu er du mega færdig. Ja, nu dykker jeg dig. Og det skal bare lige. Nu dykker jeg dig. Det skal være meget. Shit. Jeg kan styre min arm. Nej, ikke det der alkohol. Jeg kan ikke klare det mere. Game over.